Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen her til Portugal, hvor vi tager ned på træningslejr og optager en lille specialudgave af Klubhuset med fokus på transfer og trupstatus. Og tak til jer to, fordi I har givet at kigge forbi efter et par lange dage. Først transfer deadline dag og så en lang rejsedag i dag, og nu er vi så landet i Portugal på bagkant af den her berygtede 31. januar, hvor vinduet i hvert fald på tilgangssiden til dansk fodbold lukker. Hvor der jo så stadig kan komme nogle spillere ud. PC, hvis vi starter over hos dig. Overordnet det her vintertransfervindue, januarvindue, hvordan har det været? Jamen altså, vintertransfervinduet er altid en lille smule anderledes end sommer. Man kan sige, at der er måske lidt færre spillere at vælge imellem. Klubberne ved godt, hvad de vil. Har allerede trupperne på plads langt hen ad vejen. Og så har vi alligevel set nogle store engelske klubber gøre noget, som er helt vildt, som ikke er set før egentlig. Men man kan sige, målsætningen for os med vinduet her og den rejse, vi har været på, det var også, at der skulle være minimal aktivitet. Og der har vi taget to spillere ind, Diogo og Jordan. Og så har vi forlænget med to spillere, med to af vores store talenter, med Clem og med Rooney. Og så har vi lavet et kæmpestort salg til Premier League med Victor Christiansen. Så ja, der har været noget aktivitet trods alt, men det var på et niveau, hvor vi også gerne vil have det til, og så er det jo altid også en måned, hvor at man ser, hvad der er af muligheder, og selvfølgelig har vi også kigget på spillere, specielt jo selvfølgelig, fordi vi mister Victor Christiansen også på venstre bak. Men vi har også en strategi, og vi har en måde at gøre tingene på nu, og den har vi været tro imod, og derfor ikke bare taget en hvilken som helst spiller ind, og derfor er vi landet, som vi har gjort nu. Og den trup, du havde med i flyveren her til Portugal i dag, hvordan ser du den sådan samlet set? Jamen, den ser jeg som rigtig stærk, og det er jo i virkeligheden det, jeg hele tiden har sagt siden den sidste kamp, vi spillede mod AGF. Jeg synes, vi har en trup både med stort potentiale i forhold til alle de unge talenter, vi har, både fra Danmark og udlandet, men også en trup med rigtig, rigtig god erfaring. Så som PC siger, et vindue med minimal aktivitet i forhold til at holde den stamme af spillere, som vi har nu, og det er i virkeligheden måske den allerstørste styrke, som der ligger i det her vindue. PC, du var inde på, at vi lige samler op. Jordan Larsson ind, Diogo ind, Victor Christiansen solgt til Leicester, Odi udlejet til sønderjyske, Matty Ryan solgt til hollandsk fodbold, der forlænger altså med Rooney og Clem. Du har lidt inde på det, men sådan for at skære det helt ind, så hvad var fokus i forhold til det her vindue? Jamen det var, som jeg sagde før, det var, at vi skulle holde fast på gruppen, og vi kunne sagtens have solgt 2-3 spillere mere. Det er det, der er ingen tvivl om, fordi der er den interesse, der er for spillere nu, og den alder, som de har, og den platform, de har præsteret på i efteråret, primært på Champions League, det gør bare noget i forhold til værdien af vores spillere. Så hvad hedder det? Vi vidste godt, også fordi vi har været igennem nogle transfervinduer, hvor der har været meget stor udskiftning, at det her det skulle være forholdsvis stille og roligt. Og det synes jeg langt hen ad vejen, at vi har forsøgt at holde det til. Men det er svært at sige, fordi mange gange så afgør et transfervindue også, og aktiviteten i transfervinduet, det afgør jo også, hvor tilfreds træneren er med gruppen, og hvad for et potentiale han ser i den. Og der har Næs jo været super tydelig omkring det. Så jeg tror, at den aftale, der kan ligge i det også, det er, at jamen, nu ser vi, og vi kan ikke undgå at sælge Victor, når det bliver så stort, den drøm, der ligger for ham i det. Men vi har også sagt nej til store bud på nogle af de andre spillere. Og det har været lige så stort fokus, som det har været at kigge på, hvad vi skulle have ind. Nogle af dem, der så er kommet ind, det er Jordan Larsson, og det er Diogo. Hvordan nu? Diogo har været her noget tid, og Jordan er kommet ind og fik en halvleg, som lige husker det, mod AGF. Hvordan er de kommet ind, de to? Ej, de er jo kommet godt ind. Og hvis vi tager Diogo-casen igen, så vidste vi jo, det var en spiller på, i forhold til de referencer, vi har på ham. Både i gode tider, men også i dårlige tider. At det er en spiller, som er socialt kompetent, og han er glædet nemt ind i gruppen, og allerede kommet tæt med mange andre spillere, og har tidligt vist en god forståelse på et tidligt stadie i forhold til de ting, vi gerne vil. Jordan, der er det jo per natur lidt nemmere, i og med at han kommer lige over fra den anden side af sundet. Men en spiller, som passer godt ind i det, vi vil, både defensivt og offensivt. En spiller, som kan dække to positioner. Forleden mod AGF spillede han 45 som,
som angriber, og jeg, hvad kan man sige, ret, skal man passe på, hvad man siger, men ret overbevist om, at de to spillere, de kommer til at give sportslig værdi med det samme. PC, vi har været rundt omkring det her salg af Victor Christiansen, som de fleste jo har kunne læse sig til, var ret stort. Det efterlader en venstre bak færre i truppen, kan man sige. Hvordan kan det være, at I ikke bare gik ud og hentede en ny venstrebenet venstre bak? Jamen, først og fremmest så fordi, at vi føler, at de muligheder, der er rigtig, rigtig gode. Og så hænger det også sammen med, at vi skal ikke bare have hvem som helst. Vi skal have noget, som kan både leve op til den strategi, som jeg nævnte før, men også komme ind og spille på et væsentligt højere niveau, end når vi siger forældresindspiller. Så og den spiller har vi været i markedet efter, kan man godt sige, og det kan vi være helt ærlige omkring. Men vi også, når vi er oppe på den hylde, og du skal finde noget, der er bedre end Victor Christiansen, og det var det, der var opgaven, så er vi altså også i konkurrence med klubber, som både har den samme købekraft eller mere, end vi har til rådighed, og der har det bare været vanskeligt, men vi havde jo reageret hvis vi ikke havde følt, eller hvis træneren ikke havde følt, at vi havde de muligheder, der trods alt skulle til. Og hvis du kigger sådan på den samlede defensiv, hvis vi lige skal runde den del af, så er Victor Christiansen lavet ud, men ellers er det jo stort set intakt sådan portefølje, eller hvad det hedder, af forsvarsspillere. Hvordan ser du det? Jamen, jeg ser det på samme måde, som PC lige har sagt, og det er, at den stamme af spillere, som vi har i bagkæden med tre stopper, som kommer til at skulle tage slæbet i foråret her. Vi har Kevin Dix som en alternativ fjerdestopper, og så synes jeg, at man at det er vigtigt at holde sig for øje, for det har jo været en del af analysen. Altså, som PC siger, vi har været på udkig efter en venstre bak. Det er jo naturligt, når man sælger en så dygtig spiller. Men vi må også sige, at de svar, vi har fået fra Elias Jelert, jamen det er, at han i, jeg vil næsten sige, alle faser af spillet, de tidlige offensive faser, altså når vi bygger spillet op, men også når vi skal forsvare, at der spiller han den på et lige så højt niveau, som han gør i højre side. Så man kan sige, at vi har fire backs, som er passende, og en af de fire, jamen han kan spille i begge sider. Og hvis vi rykker op på midtbanen PC, så var der en forlængelse med Klem, som vi var inde på før, blevet fast førsteholdsspiller. Sik herude med en langvarig skade. Hvordan har I set balancen på de her positioner på midtbanen? Nå, altså, vi fik jo nogle flotte svar i efteråret fra Klem, da han endelig fik muligheden. Og vi har jo hele tiden vidst, at Carlos var ude længe siden han fik sin anden korsbåndsskade. Det er selvfølgelig stadigvæk ulykkeligt for os og for ham. Så det er jo ikke, fordi vi ikke har topkvalitet på positionen, synes vi. Så det er jo hele tiden afvejning af, skal vi gå ud og hente en spiller til rigtig, rigtig mange penge, og så kommer han til at være reserve for William Klem, eksempelvis. Og der har vi bare vurderet, at det vi har nu, også fordi vi har andre spillere, der også kan vikariere på positionen, Rasmus har også spillet der i perioder, hvor vi har brug for det, så er det landet sådan, at det at den portefølje af spillere, vi har, vi kan bruge på den plads, gør, at det er vi meget tilfredse med. Og du har udover dem, han nævner, sådan til de der centrale midtbanepositioner, også Lea, Klaseren og så videre. Hvordan ser du det samlede billede på midtbanen? Jamen, jeg ser det faktisk som en, altså, sådan nogle positioner, hvor vi har en enorm bredde. Spillere, som kan nogle forskellige ting, men som alle sammen kan det kræver i den, hvad kan man sige, kollektiv kontekst, som vi gerne vil med og uden bold. Så jeg føler, der er rigeligt at vælge mellem centralt, og hvis der skulle være kommet noget ind, så skulle det være med aller højeste kvalitetsstempel. Så jeg er meget tilfreds med de centrale midtbanespillere, som vi har til de tre positioner inden midt på banen. Jeg synes, vi er godt stillet, mange forskellige kompetencer, og også spillere, som har vist på andre tidspunkter i deres karriere, men også i efteråret, under mig, at det er spillere på midtbanen, som kan score mange mål. Hvis vi rykker frem i det forreste led, der er selvfølgelig nogle kantspillere, nogle angriber og sådan ting. Og Diogo er kommet ind, Jordan Larsson er kommet ind, forlængelse med Rooney deroppe. Odi rejst ud. Hvordan ser du samlet set udvalget deroppe nu? Jamen, så har vi jo Corner, som ser ud til at være en langt bedre udgave nu rent fysisk. Jeg tror ikke, han har siddet over det træningspas indtil videre. Så har vi Jordan, som både kan spille
forwarden på en måde, som Håkon Haraldsson gør, men det synes jeg næsten ikke skal komme mere ind på bagefter, fordi det er rimeligt, det er ham som træner, der forholder sig til det. Og så har vi jo lejet Ori ud, fordi at vi synes, det er vigtigt, at han kommer ud og spiller, og at han får spilleminutter og får lavet en masse mål på voksenniveau, på seniorniveau. Og så har vi jo Karamoku stadigvæk, som er en spiller, som vi stadigvæk gerne vil forløse, og som bare har haft og døjer med igen lidt sygdom og så videre efter noget slem influenza eller covid-19 eller noget i den stil. Så hvad hedder det? Det er den gruppe af angriber, vi har, plus vi har andre, som har spillet op også. Håkon har gjort det med succes, Klarsson har gjort det, ved han er målscorer også og så videre, men detaljerne i det synes jeg næsten, vi skal give videre til Næs. Må du prøve? Ja, det vil jeg da godt. Altså, rigtig som PC siger, altså Corner, han har set fit ud her i opstarten. Han har trænet stort set hver gang, og jeg må sige, da vi havde brug for Håkon på den position i efteråret, der var det i hvert fald min følelse som træner, også når du kigger på de, hvad kan man sige, underliggende parametre efter vores sidste kamp mod AGF, at den type gav os også noget. Den gav os noget, når vi byggede spillet op. Den gav os noget i forhold til at kunne kombinere centralt, og det gav os noget i forhold til at kunne presse med ekstrem høj intensitet. Så for mig så er det fint at have. Der er nogle positioner, hvor du som træner gerne vil have den samme type, for eksempel på midtstopperpositionen. Men for mig er det helt fint, at vi har forskellige typer af spillere til de øverste positioner, både 9'er position, men også på kantpositioner. Så jeg synes, vi er godt stillet der med spillere, der alle sammen har høj kvalitet, men som kan noget forskelligt i forhold til de kampe, der og i forhold til de kampbilleder, som der vil komme. Så det har ikke, altså en nier, kan man sige, en stor nier for mig, at få det ind, det har aldrig nogensinde været et alternativ. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fint, at vi har fået Jordan ind, som kan dække både kanten, men også nier positionen, og det gør også, at hvad kan man sige, Håkons positioner kan veksle lidt mere i forhold til at spille nier, men også længere tilbage på banen, som giver endnu mere bredde og endnu mere konkurrence generelt set. PT, hvis vi lige springer et døgns tid tilbage, så kører der jo en 4-5-8 live shows med transfer, så nu skal der købes og så videre, og der var jo mange, der gerne så, at der blev købt nogle flere spillere til FC København, fordi det er altid spændende og så videre, men hvis du skal prøve at samle op, du har været lidt inde på det undervejs i forhold til strategi, og hvorfor kom der ikke flere? Jamen det har ikke handlet om det for os. Vi har været der, og vi har holdt øje, og vi har en scouting-afdeling, der gør et rigtig godt stykke arbejde. Men som jeg sagde før, de spillere, vi kigger efter nu, hvad enten de er i den ene eller den anden af de to kategorier, som er en del af vores strategi, jamen så skal det være top, top, top talent, eller virkelig, virkelig en spiller, der kan gøre en forskel op i den anden del af. Og der har vi bare haft nogle rigtig, rigtig gode emner, men vi konkurrerer også med nogen. Men samtidig så har det været vigtigt for os, at det hele det skulle passe sammen. Og det er både kvaliteten af spilleren, positionen, spillerens personlighed, økonomien ikke mindst. Og der er vi landet der, hvor vi har gjort, og der, så handler det ikke bare om, fordi vi signer noget tidligere i vinduet, at det hele skal lande på deadline day. Fordi den leg, den har vi også leget før. Og der er jo stadig åbne markeder, som jeg sagde op i starten, men det er jo så folk, der ville skulle ud fra FC København. Kan der stadig ske mere? Ja, det kan der godt. Altså, vi har i hvert fald 2-3 spillere, hvor der er interesse fra nogle af de ligaer, hvor vinduet stadigvæk er åbent. Så det kan vi ikke udelukke. Og det må vi se de næste dage og de næste uger. Men jeg tror også, at det er i hvert fald også indstilling fra Næs, det er, at vi måske i efteråret var måske 1 eller 2-3 hoveder for meget. Og derfor kigger vi selvfølgelig på, om vi kan regulere det, så det passer antalsmæssigt også nu her. Og de næste par uger for dig, Næstrup, det bliver træningslejr her i Portugal. Nogle kampe hernede, så går det løs mod Silkeborg den 19. Hvor synes du samlet set, vi står som det sidste, jamen, vi prater med? Jamen lige nu, der synes jeg, det har jeg også sagt til spillerne for et par timer siden, da vi landede. Altså jeg synes, vi stod et godt sted midt i november, trods alt. Jeg synes, vi står et godt sted i dag. Vi har en fit trup, som er klar til at træne alle sammen i morgen. Jeg synes, at vi heldigvis i overvejende del af minutterne i de træningskampe, vi har spillet, hele Leverkusen-kampen, indtil vi bliver 10 mod 11,
det meste af kampen mod Hvidovre, hvis du fjerner det midterste kvarter i første halvleg og kamp mod AGF forleden, hvor vi bliver gradvist bedre og bedre og bedre. Men jeg synes, vi står godt sted. Jeg synes, vi fortsætter med at være stabile, og det er ekstremt vigtigt at være stabil i vores udtryk. Så nu handler det om at få finjusteret nogle af de ting, som vi har arbejdet med de sidste snart 4 uger, og få fundet de konstellationer, som i hvert fald skal tage den første tørn her i foråret. Tak til jer to for at kigge forbi her, og tak til jer, der har brugt tiden på at kigge med. Husk, I kan se de her træningskampe nede fra Portugal, som vi streamer live på fck.dk. Tak for det.